Jeg skal vise formlen for opsparingsannuitet, og opsparingsannuitet går ud på, at vi hver termin indbetaler et fast beløb B, og det gør vi n gange i alt, og hver eneste termin så er renten lille r. Lige efter vi har indbetalt n gang, der tæller vi op, hvor mange penge er der i alt på kontoen, og det beløb, det kalder vi store AN, altså A efter n gange. Så når vi skal se på, hvor mange penge der så er, så kigger vi på hvert indsat beløb hver for sig, og vi starter bagfra og kigger på det sidst indsatte beløb. Men der er ikke noget, der kommer renter på, fordi vi tæller jo op lige når de er sat ind, så det giver bare B kroner. Hvis vi går en termin tilbage, jamen det beløb på B kroner er der kommet renter på en gang, så vi skal gange med renten 1 plus renten. Hvis vi går tilbage og kigger på beløbet sat ind 2 terminer før slut, jamen så er der kommet renter 2 gange, det vil sige, at vi skal gange med 1 plus R 2 gange, eller vi skal gange med 1 plus R i anden. Og på samme måde kunne vi kigge på hver eneste beløb, helt tilbage til det allerførste beløb, der er sat ind. Da vi nu kaldte det tidspunkt, hvor vi satte det første ind for 1, og det sidste tidspunkt for n, så er der kun gået n minus 1 gange med renter. Så vi skal altså gange med 1 plus r, n minus 1 gange. Og så videre. Så det her, det bliver alle de beløb, og hvis vi lægger dem sammen, så får vi store A. Når vi nu skal lægge dem sammen, så for letheds skyld, så kalder vi 1 plus r for lille a, fremskrivningsfaktoren, så har vi lidt nemmere ved at få skrevet det op. Så det vi gør vi her, an er altså lige med b plus b gange a, det var 1 plus r, plus b gange an, og så videre. Vi lægger alle sammen. B gange a i n minus 2, plus b gange a i n minus 1. Godt. For nu at kunne få det her på en smart måde omskrevet, så kommer vi på den glimrende idé, at vi lige ganger vores an med lille a. Det må vi gerne, bare vi også ganger med lille a på den anden side. Så vores første led, der hed b, den bliver b gange a. Det andet, der hed b gange a, det bliver nu b gange a i anden. Og så videre. B gange a i anden bliver til b gange a i tredje. Og hvis vi går hen til sidst her, så har vi b gange, ja vi havde gange med a n minus 2 gange. Når vi nu gør det endnu en gang, så bliver det n minus 1. Og vores sidste led, hvor vi havde b gange a i n minus 1 gange, og får en ekstra, så har vi a i ente. Det der nu er smart, det er, at på grund af den her omskrivning, så kan vi prøve at kigge på a i ente gange a minus a i ente. Og læg mærke til, at jeg har taget den øverste ligning og trukket fra den nederste. Så hvis vi nu begynder at gøre det, så kunne vi se, jamen vi tager alle de ting, vi har stående her, og trækker fra alt det hernede. Og hvis vi gerne vil se, om der er noget, der går ud, så kan vi starte herhenne forfra. Vi trækker B fra her. Det udligner ikke rigtig noget. Men det her led, B gange A, det går ud med det her led. Og vores led B gange A i anden, det forkorter ud med B gange A i anden. Og sådan bliver vi ved. Nu er det ikke alle led, der er skrevet op her. Men til sidst kan vi se, at B gange A i n minus 1 også går ud. Og der vil også være et led her forneden, der hedder B gange A i n minus 2. Så det eneste, der bliver tilbage, det er vores led herhenne, B gange A i ente. Og så skulle vi fratrække det første led i den øverste ligning, der hed B. Og det er faktisk det eneste, der vil være tilbage, når vi har gjort alt det her. Nu kunne vi gøre 2 ting. Vi kunne starte med, at vi gerne vil omskrive det her, det gør jeg over til højre. På venstre siden, der kunne vi sætte store A uden for parentes. Og så vil der stå A minus 1.
På højre siden kunne vi sætte lille b uden for parentes, og så vil der stå a i ende minus 1. Og så kunne vi rykke lidt rundt. Vi vil gerne finde et udtryk for stor A, så lad os isolere den. Sådan her. Og så bliver den b gange, ja, vi havde a i ende minus 1, og vi skulle dividere med a minus 1. Og nu kan vi godt fjerne de her to parenteser. Og nu skal vi lige skrive a tilbage til vores udtryk 1 plus r. Og når vi gør det, for oven, der bliver det 1 plus r i ende minus 1. For neden bliver det 1 plus r og så minus 1. Og der kan vi se, at de to ettaller i nævneren, de udligner hinanden. Og altså står vi tilbage med det udtryk, vi skulle have. AN, det er slutbeløbet, er lige med, hvad vi sætter ind hver termin, gange med den her lidt specielle brøk, der hedder 1 plus renten i ende, og så fratrukket 1, divideret med renten. Og det er altså formlen for opsparingsannuitet.